med, at du kan genbruge regner, mand. Nu holder vi lige øje forhold til min ude. Det var aften, jeg skulle gå sulten i fængsel. Det der, mand. Den tæller med. Prøv lige at se, mand. Prøv lige at se. Han der har haft gået lang tid nu. Han venter. Han skulle tage den anden regne. Ja. Ja, grov og skrubberagtig den. Det tror jeg ikke. Det er oppe i Helsingør for 14 dage, 3 uger siden sammen med ham derhjemme. Ja. Fange jeg hans skrubbel. Smagte den super. Det var bare Det er mere end 14 dage siden. Jeg fangede en skrubber sidst her for det efterhånden. Det er i hvert fald en måned. Jeg var kød, eller? Nej, det var ikke knæt. Nå? Nej, det var ikke knæt. Det der hus, det var lige skæfterne endnu. Men jeg må skulle sige, at jeg blev det der ham der, ikke? Ja, men er der nogen, der har overtalt ham til det? Nej, han troede bare, han kunne slippe godt for tingene. Det er det, hvis du vokser op der, og far han klarer det. Det er der aldrig. Hvis du så laver noget lort, så skal han nok få rålet ud af det igen. Der er blevet ham der. Men... Jeg kørte lidt over for Kærskifte i går. Hun stod i sådan en... Det var sådan en... Det var åbenbart kun... Fisk. Vinterbader. Det er der. Den trænger sgu. Den ser lidt. Anden Jeg har ikke lavet det ordentligt. Han kan også nogle sgu. Nu er de ikke bare lige kan ryge ud. Det er sgu. Det er det fede, når der bare er lunt nu. Ja. Vand under 30, der er ikke meget skidt. I Thailand, der var vandet omkring 30 grader. Ja, 35 måske. Ubehageligt. Ja, jeg får videoen, for der er ikke nogen, der kender dig. Der er hul i badet her. Ja, du skulle også være tynd. Ja, der er sgu jo gå hul i badet, eller vil jeg få en? Ja. For skudt balancen. Ja, over i den her side. Det er faktisk en hund. Hvordan tror du, den har den, du render og jogger på den klur? Det er sgu ikke bedre, når den der er på min tag. Nå, det er faktisk bedre at komme op på den måde. Jo. Det var også fordi, jeg lod dig holde stangen. Det er hunden. Det var for luse. Den er jo næsten lige så stor som min. Den er faktisk pæn. Den er sådan lidt... Skal den have en frisk reje? Nej, det kan da godt. Brug de rejer her. Det er da, når der er ordentligt med, ikke? Ja. Jeg havde helst tænkt mig, at du... Få den lige væk fra min også. Ja. At du skulle have... En gang lader, så jeg kan se den herovre. Den er flot. Den er sgu flot. Jeg skal ikke give du kan ikke få for meget. Godt gået. Ja. Nogle kvoter. Jeg fisker på. Må jeg lige se den en gang til? Nu er jeg lige ved at aflive den, du. Er det en skrube eller en rødflæk? Det er ikke noget af det. Ja, jeg tror det. Det er sådan der. Det er ikke kæmpe store.
Ja. Vi har lavet det der, så kan I se det også. Hold af lidt skoene er røget af. Der går en løssejer, der kunne hjælpe os. Så ligger det i land. Der er jo et stykke vej til havnen derinde. Et eller andet sted. Se, hunden den er heller ikke glad nu. Skal vi lukke? Han skal lige. Spredningsmand. Ja, har vi lige. Værsgo, Fine. Kurt og Ole, min sanden. Wow, hallo jo. Nu er der til at få stress over, så... Måske. Nå, så må vi jo kunne komme i land her. Ja, vi har mistet vores skrue, så det er lidt uheldigt. Ja. Nu skete der ikke noget. Nej.